Ejerfinans er en podcast af ejerledere til ejerledere, med særlig fokus på finansiel rådgivning, investeringer, do's and don'ts og alt det, der ligger derinde imellem. Mit navn er Daniel Høj, og jeg vil være jeres faste vært her på podcasten. Velkommen til episode 7 af Ejerfinans. I dag har jeg så været så heldig at få Daniel Lykke med her i studiet. Og du er jo rent faktisk vores første sådan rigtige håndværker og selvstændige håndværker, og det har jeg glædet mig enormt meget til. Jeg vil også sige, at du er også lidt yngre dato i forhold til et par stykker af dem, vi har haft inden før. Så jeg er også lidt spændt på hvad det bringer med sig i sådan en dialog her, ikke Daniel? Men vi har hjulpet hinanden før, og synes egentlig, at du er enormt god til det, du laver og dit håndværk. Jeg synes, det var super relevant at få dig ind og fortælle lidt om, hvordan livet er som ejerleder set fra dit perspektiv. Så vil du ikke fortælle lidt om dig selv? Jo, jeg hedder Daniel Lykke, og jeg har firma siden 2004. Min far er uddannet murer, min farfar er uddannet murer, og havde begge to murerfirmaer. Og mine farbrødre havde også, de 4 af dem, de har murerfirmaer. Det der så er, jeg blev så udlært murer i 2001, og havde måske ikke drømmen om at blive selvstændig. Men som årene gik, så fik jeg mere og mere lyst til det. Så i 2004, efter jeg blev gift med min dejlige kone i maj, så startede vi firma i november 2004. Det har været et hårdt år. Ja, det var faktisk meget hårdt år. Først at køre hele festen igennem, og så starte op, ja. Inden du lige går videre, Daniel, så det undskyld, jeg lige afbryder, men den der overvejelse, du har haft fra, at du går fra måske ikke at have en drøm om at blive selvstændig, til at du så rent faktisk alligevel ender i 2004. Sådan, kan du sætte lidt ord på, hvad det var, der skete i de år der, eller hvad den refleksion var? Ja, men da jeg blev udlært i 2001, så rykkede jeg til Oslo og var flisemurer, og så rykkede jeg til Aarhus bagefter. Og i den tid, da jeg rykkede til Aarhus, der havde jeg den der lyst efter at gøre noget andet end at være murersvend. Og så var der bare flere ting, der gav mening. Altså lige inden, altså i 2004, før finanskrisen, der kunne alt lykkes. Og i Aarhus, der telefonen blev kimet ned af alle, fordi alle havde mega travlt. Så på den måde, så var det egentlig meget simpelt at starte op. Men altså, lysten, den var der. Ja, fedt. Ja. Men så blev du både gift og startet op i 2004. Og så fortæl endelig, hvad skete der så? Jamen så kørte jeg rundt og lavede rigtig mange småsager ved privatkunder og brugte meget tid på det. Og i den forbindelse, der havde jeg en kammerat, Lars Lønborg, som der også gjorde det samme som mig. Og vi tænkte sådan, at det kunne egentlig være skønt nok at prøve nogle sager sammen. Så vi startede faktisk firma sammen og kørte rundt og murede huse og lavede lidt større opgaver sammen. Og det gik fint nok en 1,5 år, og så var vi sådan begge to kokke, som der måske gerne ville... vi ville i hvert fald gerne skilles, og så bare gøre vores eget selv igen. Så det var cirka i 08, der kørte vi så firmaet sammen. Eller der kørte vi så hver vores firma derfra. Ja. Og i det år, der flyttede vi også til Gjern ved Silkeborg, og byggede vores eget hus der, og så kørte det sådan stille og roligt derfra. Altså du driver rent faktisk virksomheden fra privatadressen? Ja, det gør jeg, ja. Og så derefter, i 2010, altså fra jeg flyttede til Gjern, så de der 2 år, der fortsatte jeg så stadigvæk med at lave en masse for privatkunder, og efterspørgelsen blev bare større og større, og jeg synes bare ikke, jeg kunne blive med at følge med. Nej. Og så var der en ung fyr, Christian, som der stadigvæk er min mursvend, som der gik i lærers ved mig for 14 år siden, der i 2010, og det kørte egentlig meget godt. Og så kom der jo en svend med ham af, og yderligere en svend. Og så lige pludselig, så var vi måske en 6-8 mand et par år efter. Og så gradvist, så er det bare blevet til større og større projekter, og ja, masse udfordringer. Men det gik også godt i starten. Altså, jeg mindes også at kunne læse, at der kom både nogle gazeller og Ja.
Hvordan er det? Altså, kan du prøve at sætte lidt ord på, når man starter noget op, og der er følelse af, at Jamen altså, gazellerne, det var egentlig ikke nogen, jeg sådan gad at gå ret meget op i. Det var egentlig ikke det, der var sådan den primære del. Men altså, gazellerne var jo kvæg af, at vi omsatte jo helt vildt hurtigt. Både med mandskab, men også bare omsætningsvis om året. Altså, da vi var højst, der var vi jo, eller inden da, altså fordi vi fik gazellerne, det var fordi, at jeg startede et tømmerfirma op, fordi at der var en tømmermester fra vores by af, der desværre gik konkurs. Og da han gik konkurs, så ansatte jeg ham. Ikke for, at jeg skulle starte tømmerfirma, men ansatte ham, fordi at, så kunne jeg hjælpe ham videre igennem. Okay. Det gjorde så, at da han blev ansat, så dagen efter, så ringede telefonen. Og folk, de var sådan hele tiden til ham, at om man ikke kunne fortsætte med det arbejde, og det og det og det og det. Og så gjorde det bare lige pludselig, at så sagde vi jo bare ja. Og så kom der jo, så blev der ansat en tømmermager og en tømmermager, og så lige pludselig var vi 15 tømmer. Og det var det, der gjorde, at vi lige pludselig ramte 27 mand, og en omsætning på 25-27 millioner. Ja. Så det har været en vild rejse, og bare hammer opad. Og i det tidspunkt, det var også i 2015 cirka, der fik vi vores yngste datter, Agnes, og der min kone Gitte, hun skulle så gå på barsel. Og der valgte vi så at sige, at så blev hun hjemme og kom på kontoret. Ja. Det får at hjælpe dig lidt, trods alt. Ja. Så det har været en stigning opad. Så var der så det, at i slutningen, eller hvad var det? Det var i 20 måske. Der var det, at min tømmer der, som der skulle styre det hele, vi havde i gang i rigtig mange projekter. Vi havde i gang i Koldis 360 og Ry Mølle og så mange store, kæmpe tømmerprojekter. Og så lige pludselig så valgte han lige efter sommerferien eller røg ned med en depression og kunne simpelthen ikke kravle op igen. Nej. Og vi troede så lidt, det måske bare lige var 14 dage, 3 uger, men det var det ikke. Han kom aldrig i gang igen. Så ham, der styrede tømmerdelen, som jeg ingen forstand havde på, han stoppede, og så var det egentlig de enkelte tømmerformænd, som jeg havde, der kørte skuden videre. Og kvæg det, så var det, at vi lukkede simpelthen tømmerdelen ned. Ja, altså hvis jeg lige skal forstå det rigtigt, så har I jo egentlig, du har håndteret murdelen, og så har du haft en marker, der håndteret tømmerdelen, ikke? Ja. Og så bygger I maskinen op, kører fuld hammer derudad, og så en dag selvfølgelig, når man rationaliserer, så er der sikkert nogle tegn og sådan noget, men sådan noget der, det er man jo typisk se op, der man jo aldrig, før det er for sent. Og så mangler du ligesom din formand, eller hvad man skal sige, på tømmerdelen, ikke? Ja, fordi, det er da også noget af en udfordring at stå. Ja, fordi tømmerformanden, altså ham, som der styrede det hele, altså han var jo lønmodtager som alle andre. Så fik han lige en højere løn end de andre, men det var mig, der havde hånden på kogepladen på hele jo. Altså der var ikke andre, der var inde over at stille garantier eller noget som helst. Hvordan var det, den proces? Jamen altså, jeg er jo skruet sådan sammen, at jeg sådan meget får det til at lykkes på en eller anden måde, og jamen jeg ved ikke, jeg har nok været heldig og dygtig på samme måde, men jeg ser ikke så mange problemer, jeg ser mest løsninger. Ja. Og det er nok det, der gør, at man kan strække sig igennem de 20 år, uden at man ikke har lukket. Man er tæt på, men ikke har lukket. Det kommer vi også tilbage til. Ja, det har lidt her. Ja, det har været lidt. Ja. Men det var så måske, hvis jeg tolker, det var måske en af de første gange, hvor du sådan måske rigtig var udfordret i forretningen, ikke? Jo, absolut. Absolut. Men det går op og ned i byggeriet. Ja, det gør det. Det gør det. Hvad sker der efter, I så har fået lukket tømmerdelen ned? Jamen, da vi fik lukket tømmerdelen ned, så begyndte jeg at skære lidt ind på sådan hele firmadelen. Altså at prøve på at få strømlignet det mere, og tænke over, hvad er det, vi egentlig gerne vil. Og der går jeg i hvert fald mere og mere over i, at det kun skal være større projekter. Ikke privatkunder, ikke sådan
de der små kunder, 100.000 under. Altså og så have nogle gode samarbejdspartnere, og så pleje dem, og så kun pleje dem faktisk. Det var det, der sådan blev prioriteret dengang. Og det er det, vi har kørt med siden. Så man er måske blevet, ud fra det, du lige siger, sådan en mere fokuseret forretning. Ja. Og så også, at jeg tager ikke arbejde hjem for at holde svendene kørende. Jeg tager arbejde hjem for at få... så vil jeg hellere... Førhen der har det været meget der med, nu har jeg 10 eller 12 svende, og jeg skal også sørge for at holde dem kørende, fordi det skulle jo også være for dem. Ja. Men så finder man ud af bagefter, at det er ikke ret mange svende, der er loyale. Så derfor så går man jo sådan lidt mere tilbage og siger, jamen så får jeg det arbejde ind, og så ansætter jeg eller fyrer, sådan så jeg får trimmet virksomheden rigtigt. Altså det synes jeg jo i virkeligheden, der er... Nu kommer du lidt senere, der kan godt jeg spørge om nogle gode råd og sådan noget, men det her, det er jo virkelig et super godt råd. Altså, i stedet for at tilpasse forretningen til de personale, så tilpasse personalet ud fra de forretninger, du nu engang kalkulerer, hvor du har noget dækningsbidrag på. Ja. Altså, fordi det modsatte, det er jo også en stor risiko at løbe med. Ja, absolut. Jamen, altså det, der er så vildt, det er jo, at fordi jeg også at jeg fremhæver min gamle lærling Christian, som der så er blevet mursvend, som der er fantastisk dygtig svend, at han egentlig var den første, og er her stadigvæk. Han har jo haft alle nye kollegaer, og Gitte, min kone, hun sagde til mig, du er godt klar, at du har haft 127 mand igennem. Og det er alligevel mange, altså når man sådan lige deler det ud over de 14 år, man har haft ansatte. Ja. Men det er jo, at når der har været fuldstændig smæk på, hvor man så har været helt stresset over, at nu skal man gøre noget, og så ringer man jo til alle dem, man kender, og spørger, om de kender en, som der bare kan komme ud og bare lave tømmerarbejde eller murarbejde. Ja. Så. Ja, det er jo også mange, man siger goddag og farvel, og bliver en del af ens liv i større eller mindre. Ja. Så noget som, når du nu siger det med 127 mand, så noget som ledelse. Mm. Altså, du har jo i virkeligheden haft ansvaret for rigtig mange menneskers gøren og laden. Ja. Hvordan har du det med det? Topledelse, det har jeg egentlig ikke godt med. Mm. Altså, jeg er ikke lederen, som der sidder inde på kontoret og fordeler nedad. Det har jeg været nødsat til at gøre. Det har jeg gjort, dengang da vi var de der 27 mand og 10 indlejede folk. Der var jeg nødsat til at sidde på kontoret. Men det er ikke der, hvor jeg er driftig selv. Slet ikke. Så nej, ledelsen, det skal være mere den jordnære ledelse, hvor jeg er sådan på lige fod med svendene, hvor vi går side om side og går om uger, eller hvad vi end gør. Så det omvendt, altså, hvor trives du bedst? Ude på byggepladsen. Ja. Jeg møder ude på pladsen hver morgen 10 minutter i 6, og vi stopper kl. 16. Ja. Og så går jeg sammen med svendene. Ja. Så kører vi en 4-dages uge, og så har jeg fredag fri, så jeg kan komme her. Ja, og hjælpe dem også. Ja, det er fantastisk. Tak for det, jo. Ja. Men hvad gør man så? Altså hvordan den periode der, hvor du så trækker dig selv væk fra det, du egentlig bedst kan lide, altså hvordan påvirker det? Jeg tænker, det må ikke være nogen... det var ikke nogen lykkelig tid på den måde, at det var ikke det, jeg egentlig ville. Altså, og jeg er heller ikke god til det. Men det der med, at når man har fået for meget arbejde ind, altså når man byder på en rigtig masse arbejde, og man uheldigvis faktisk får det hele, så må man jo løse det. Og så er den eneste måde, det er at mande op, selvom man egentlig ikke har lyst. Men ja. Og så sætter man selv i en situation, hvor man bliver mere og mere presset, og så lige pludselig så står man der med ekstremt mange folk. Ja. Er det spændende? Ja. Spændende at høre om. Ja. Men så sådan noget af det, som der sådan for nylig også lige har været lidt op omkring, det er, at de senere par år måske også har været lidt... Altså jeg tror sådan, den gennemsnitlige, der lytter med eller ser med, har jo også en fornemmelse af, at byggeriet er svært, og har været svært nogle år. Og dermed jo, måske er det ikke så mange, der tænker på, hvor meget det rent faktisk påvirker sådan hele vejen igennem systemet. Det her med, at renten er steget, der er færre, der køber boliger, altså udlejningen er svær, og man hører en masse ting i nyheder og medier, ikke? Men det er i hvert fald en mission også for mig lige at få snakket lidt om, hvor meget det måske også kan påvirke den enkelte murforretning, og i virkeligheden helt ud i ledet, ikke?
Men det kan være, du kan sætte lidt ord på, hvordan du har haft det, eller hvordan jeres forretning har haft det her de senere år. Ja, jamen altså, jeg har været... for de sidste 3 år, der har vi jo sådan strømmet ind det der med, at det skulle være større projekter. Sådan at man ikke skulle ud til så mange småkunder. Og det har fungeret rigtig, rigtig fint. Og jeg har godt kunne mærke, at priserne de har været presset, men jeg har alligevel været i gang i så mange år, så mine kostpriser, de er ikke så høje som dem, der i hvert fald starter op fra ny endnu. Men selvom at det har været presset tider, så har jeg heller ikke brugt så meget tid på at regne priser, fordi jeg har haft så ekstremt mange gode samarbejdspartnere. Og det havde jeg også med Skibel, som vi så kommer ind på. Altså Skibel er jeg udlært i. Der blev jeg udlært i 2001. Så dem har jeg jo kendt rigtig, rigtig godt. Og har altid kunne ringe til dem. Hvis der lige var et hul i kalenderen, så har jeg jo kunne ringe til dem og sige, jeg har lige fra marts måned, der har jeg ikke mere at lave. Og så kunne de sådan lige fylde i. Og så, ja. Men rent prismæssigt, og så har jeg altid godt kunne lave noget på bunden. Ja. Altså, du har grundlæggende en god forretning. Altså, du er god til at gennemskue og kalkulere på den måde, ikke? Ja, det synes jeg. Ja. Okay. Men hvad sker der? Nu nævner du Skibel der. Hvad er det, der sker for dem, der ikke lige kender historien? Jamen, historien er jo, at som sagt, Skibel har jeg arbejdet sammen med i mange år, og det har været meget tillidsbaseret. Altså meget... selvfølgelig har vi kontrakter imellem os, og der skal stilles garantier. Og kontrakterne, de står jo med så mange paragrafer, og der er det igen tillid. Og jeg sidder og læser dem igennem, og kvæg af, at jeg ikke er jurist, og fremover så ringer jeg til dig, Daniel, så kan du få det læst igennem. Det er bedre. Men det der med, så står der nogle små bitte linjer, hvor hvis ikke man når den given tid, så er der nogle voldsomme dagsboder. Det får vi ikke kigget ordentligt igennem. Det der så er, det er, at vi har et kæmpe projekt nede i Grejs med 54 boliger til en entreprisesum af, var det 6,8 millioner. Og der kan vi mærke, at der er Skibet rigtig, rigtig hårdt ramt af deres bygherrer, som der ikke vil slippe deres penge. Og så står vi pludselig der og ikke kan få pengene. Og i den mellemliggende tid, så har vi faktisk lukket en ny kontrakt med et projekt nede i Silkeborg, der hedder Holmsø, hvor vi godt kan mærke, at nu er det virkelig, virkelig presset. Men jeg er bare stadigvæk ekstremt låst af nogle kontrakter, som jeg har skrevet under på, som jeg ikke kan komme ud af. Ja. Og det er så der, hvor jeg så tager fat i dig, Daniel, hvor du så ret hurtigt rykker på processen og hjælper det, du end kan, og så rækker du ud efter din ansat Søren Træer, som der så kommer ind og gør det, som han er rigtig, rigtig god til. Og det var en kæmpe, kæmpe hjælp. Det var bare lige 2 måneder for sent. Ja. Ja. Enig. Ja. Men altså, man kan sige sådan helt objektivt, så det, der sker, hvis jeg lige så kan du lige supplere lidt, ikke, Daniel, det er, at du jo har et helt fint forhold til en større entreprenør, som hyrer dig ind til at skal lave nogle muropgaver. Og der laver du så forskellige opgaver for dem. Men det, der jo i virkeligheden også sker, det er, at på grund af det, vi startede med at sige, at markedet bliver presset, renterne stiger, det er måske svært at afsætte for den bygherre, der har kørt hele processen igennem. Det er svært at få. Det bremser hele systemet. Så det der, du nemlig selv siger med likviditeten, den bliver låst i systemet. Det vil sige, der er et sted i systemet, at pengene ikke glider, som det gjorde, eller gør, når markedet er godt. Ja. Og så låser det først det ene sted, og det andet sted, det tredje sted. Og så uanset hvad tilliden er, så kommer der jo et tidspunkt, hvor kontrakterne de bliver aktuelle. Fordi du kan jo selvfølgelig ikke betale dine gode medarbejdere, hvis ikke du får noget løn fra dem, der ellers har købt og betalt en opgave, eller købt, men ikke betalt en opgave. Det er sådan lige high level, den situation, du egentlig står i, tænker jeg. Ja. Og på det her tidspunkt er Skibel går jo rent faktisk konkurs. Ja. Det sker lidt senere, ikke? Det er... Ja, hvornår det var? Det var i februar 23, tror jeg det var. Der drejede de nøglen. Ja. Og altså, december og januar, altså, jeg plejer aldrig at arbejde mellem jul og nytår.
Men det gjorde jeg så det år, fordi jeg skulle redde, hvad der reddes kunne, og vi knoklede igennem og fik det gjort færdigt. Fik bare ikke vores penge. Så på bunden, der tabte jeg 2,2 millioner på Skibel entreprise. Ja, på en. Ja, så på den der, det er jo både sagen, den nede i Grejs, og den i Holmse, men på en kunde. Yes. Ja. Der tabte de 2,2. Så kvæg af det, så havde mit regnskab i 22, den havde jo lidt gevaldigt. Så der røg vi ud på et ret stort minus. Ja. Og det er jo ikke noget, der er skjult. Så det var cirka en minus på 1 million. Og det var så der, hvor min revisor, jeg har en rigtig, rigtig fantastisk revisor, hvor Niels Jørgen, han tog hjem til os privat. Ry revision. Ry revision, ja. Niels Jørgen, og han belyste jo det hele op, og han sagde til os, jamen, Dan, jeg ser 3 muligheder for jer. Altså, den ene mulighed, det er, at du bare kører videre, som om bare fortsætter, og så kan du vente på, at der er nogen, der lukker dig. Du kan også vælge at selv lukke, og så sige, det er sådan, det er. Jeg kaster håndklædet. Den tredje mulighed, det er, at hvis du selv tror på det, så fortsætter du. Og så ringer du til din samarbejdspartner, og så får du banken med på det, og du får alle med indover, og så får vi den løst derfra. Og det er jo det, jeg sagde. Jeg tror 100% på det. Fordi i pipeline, der har jeg egentlig nok arbejde. Det er egentlig ikke så meget det. Det er bare mere det der kæmpe hul. Ja. Så, og det vil jeg skal lige høre lidt mere om, hvordan du så kommer igennem det, men jeg er nødt til at lige at spørge, du sådan lige tænker tilbage på den jul, eller jul og nytår. Ja. Hvordan er det for privatpersonen, Daniel Lykke og familien? Og, altså, jeg må jo tænke, det må være helt forfærdeligt. Jamen, Gitte og mig, vi sad jo der sådan lidt, jamen, hvis vi lukker, så skal vi i hvert fald sælge vores hus. Vi kommer til at stå med en ret stor gæld selv, personligt. Vi har også været i gang med, nu er vi lige blevet færdige, men vi har lavet en kæmpe renovering derhjemme, på noget, der hedder gæstfri, sådan et overnatningssted, og der har vi jo losset rigtig mange penge i. Men de penge skulle vi faktisk bruge nu, og dem kan man ikke trække ud, når man har brugt dem en gang. Så vi var mega presset. Altså det var våde øjne imellem jul og nytår, og prøve på sådan at skjule det over for børnene. Men det der med, altså virkelig bare at være totalt presset. Ja. Men igen, der var det bare ekstremt godt, at man har de der samarbejdspartnere, der hjælper, når det virkelig presser. Ja. Og det var jo især banken, der bare sagde, vi står bag 100%. Ja. Det synes jeg, der er en god historie. Jeg synes, at du skal prøve at fortælle lidt, fordi jeg tænker i dit liv, det har jeg ikke fået spurgt så meget. Jeg har simpelthen været grebet af historien der. Jeg har haft nogle interaktioner med banker hele vejen igennem, kan jeg forestille mig, både på godt og ondt. Ja. Men vil du ikke fortælle lidt om, hvordan de rent faktisk tager noget ansvar her? Altså sådan helt konkret, hvad er det? Hvordan er din følelse af samarbejde med banken i den her situation? Jamen, på det tidspunkt, der havde vi Marianne August nede fra Sparekassen Kroneland. Hun er ikke vores rådgiver længere, fordi hun skulle gøre noget andet, men hun var fantastisk, og hun gik ind og sagde, altså tallene viser at vi nok skal måske bakke lidt, men vi er med jer 100%. Det skal så bare være helt klar over. Kvæg af, at jeg nok har haft det samme firma i næsten 20 år på det tidspunkt. Og så også, at Niels Jørgen Ry Revision, at de kunne forelægge tal og alt muligt andet, også i, at det er jo bare én kunde, der har væltet læsset, og jeg før han har kunne levere resultater. Ja. Men du har også i den proces brugt rådgivning og rådgiver til at hjælpe dig, understøtte dig, arbejde med banken, ikke? Jo. I det her tilfælde revisoren, ja. Ja, revisoren, ja. Og så var det så der, hvor jeg så tog ned til jer, og fik, altså det var egentlig i første omgang, vi skulle egentlig snakke lidt, hvad var det? Det var finansiel rådgivning, bare lige snakke formuepleje og sådan, og så begyndte det sådan lidt pludselig at vælte, og så var det, at det var faktisk det første møde, vi skulle have haft. Så blev det lidt andet møde, hvor vi så trak Søren ind, og så fik vi lige kørt nogle morgenmøder, og fik noget kørt i stilling. Ja, det kan jeg godt gå stærkt. Imellem. Ja. Men hvad sker der derfra? Du får banken med, Jørgen med. Ja. Vi kommer lidt i dialog omkring forskellige opgaver, men prøv at se, hvordan bliver stemningen? Jamen altså, jeg så jo, på det tidspunkt, så kunne jeg godt se, at så var slaget jo tabt, hvad angår Skibel, der ville ikke komme nogen penge. Vi fik tallene sådan kørt helt op, hvor Niels Jørgen, han sagde,
dengang de gik konkurs, der stod jeg til et kæmpe tab til 1,8 millioner, tror jeg det var. Ja. Cirka. Hello. Ja. Og det var jo bare sådan, det var. Ja. Det var minus på banken, og sådan var det. Og så sagde han, Søren, nu kører vi lige 3 måneder mere, så ser vi lige, hvordan det lige kører. Og så ringte han til mig og sagde, Dan, jeg ved ikke, hvad du har gjort, men nu kan jeg faktisk godt se, at det kan lykkes. Fordi nu er du nu nede på omkring, altså så har jeg fået vendt bøtten på en eller anden mærkværdig vis. Men der var i hvert fald blevet plustal på. Og så troede vi jo alle sammen på det. Og så var det så, at jeg så lavede noget for Søren ude i Bytoften, ude i Aarhus. Ja. Og der var jo også meget villighed for ham til at strække sig langt. Kvæg af, fordi hvis det havde været mere hårdt mod hårdt, så havde jeg nok også væltet der. Men det var heller ikke Sørens intention om, og så vælte mig der, fordi så var det jo både rent menneskeligt, og også bare jeres projekt. Men det handler lidt om, som vi startede med, så længe der er muligheden for, at der er lidt midler, likvider, der kan flyde, ikke fordi man skal gøre det, men det er lige så snart det der system låser til, eller blokerer til, så er det jo, at alt det kan gå galt. Og det kan være så svært at gardere sig for, som sådan et råd fra den anden side af det, altså så hold altid lidt tørt krudt i lommen, eller hvad man kan sige. Fordi det er jo det, der bremser det. Det er jo det, der i virkeligheden kan ødelægge enhver virksomhed. Ja. Er det ikke noget med, at du får noget medpartner med ind også i den her proces? Jo. Det synes jeg også, der er relevant lige at nævne. Ja. Så få ind nogen at dele læsset med, eller hvad? Ja, lige nøjagtigt. Ja. Jamen, da vi gik ud på Bytoften og prøvede på at få løst de sidste ting, der var jeg også ret presset på alt. Og det kunne medarbejderne også godt mærke. Jeg mistede 3 mand derude, fordi de simpelthen sagde, vi er ked af at sige det, men vi er bange for, om du egentlig lukker. Så derfor skal vi har fået tilbudt andet arbejde. De holdt. Og det var jo... Så, det er ikke den samme mester, som de var vant til? Nej, eller hvad? De kunne godt se, at jeg var mega presset. Så min gode medarbejder på det tidspunkt, Lars Dragsdal, som jeg har haft ansat i 4 år, og Lars har været ansat hjemme med min far i 7 år, så jeg har kendt Lars i cirka 12 år. Ja. Og Lars har altid været en meget, meget dygtig medarbejder. Og han sagde til mig, da vi stod derude, jamen Daniel, hvis du lukker, så starter jeg et CVR-nummer op, så gør vi det bare fortsat. Så fortsætter vi 2 bare. Okay, sagde jeg så. Det var egentlig ret fedt at vide, at man havde den der... Det skulle da opbakning. Ja, det må man sige. Men han sagde, det var ja. Og så da vi så fik vendt skuden, og det lykkedes, og vi fortsatte, så spurgte jeg Lars, Lars, vil du så stoppe nu, så du kan starte selvstændigt? Jeg sagde, nej, jeg stopper ikke. Altså, det er jo kun et tilbud. Men hvis du gerne vil have mig ind som partner, så vil jeg meget gerne købe mig ind. Og det er jo så det, vi startede med der i april. Og så gik det i stilling her i august sidste år. Så der er han blevet medejer i driftsselskabet. Og hvordan er det? Så er du ikke alene? Nej, ja, ligesom det er... Du startede jo 2 mand. Ja. Blev alene. Var alene om alting. Ja. Hvor er I så? Jamen, det er fantastisk. Altså, det er virkelig, virkelig godt. Altså, bare lige sådan på det helt personlige plan, så skal jeg jo ikke sidde og snakke med Gitte derhjemme, om der er kommet de der 500.000 ind, eller om der ikke er kommet 500.000 ind, eller om kunden er utilfreds, om der kommer en træls mail, eller alle de der ting, som man kan sidde og drøfte, eller som jeg drøftede med Gitte mange gange derhjemme, det gør jeg ikke nu. Nu tager jeg det med Lars. Og så kan vi snakke om det. Så når jeg kommer hjem, så har jeg faktisk fri. Så behøver jeg ikke at drage Gitte ind i noget som helst. Jo, altså, den økonom, altså, hun har selvfølgelig havde gang til det hele, men alle de der bekymringer, dem havde hun rigeligt af, der imellem jul og nytår. Så I får ligesom den der distance til arbejde og liv på en. Ja. Og så over for Lars, der er det jo fantastisk godt, at nu er der kommet flere og flere krav med DGNB og kvalitetssikring, og altså der er så mange nye krav. Og den har Lars taget på sig. Så alt hvad der har med kvalitetssikring, DGNB-krav og DSL-40 og sådan noget, det går han ind i. Selvom man egentlig ikke ved ret meget om det, men det går han ind med krum hals. Og det betyder jo bare, at det skal jeg så ikke tænke. Nej. Fantastisk. Så ja. Tusind tak for den spændende gennemgang af din historie i erhvervslivet, ikke? Vi har jo her nogle gange i podcasten, der har vi jo spurgt til, om der er nogen, der har nogle idéer eller input fra nogen, der lytter med. Og der har vi faktisk fået en del henvendelser. Tusind tak for det, jo, til alle. Kom endelig med flere af dem.
Men nogle af dem, der har kommet med nogle inputs, de har sådan spurgt til, jamen om vi ikke kunne spørge vores gæster om, nu er det jo begyndt at gå bedre i forretningen igen, og det kan jo være, at man skal ud og lave nogle investeringer på et tidspunkt. Så jeg har fået sådan nogle spørgsmål, vi vil prøve at stille dig om. Det er faktisk fra nogle af vores lyttere. Hvis du er frisk på det, Daniel. Absolut. Et af de spørgsmål, vi fik, det var, om du kunne sætte lidt ord på din første investering. Ja, min første investering, den går tilbage i 2007, 6 må det være. Der købte jeg en ejendom sammen med ham, Lars, som jeg startede det første virksomhed med. Ja. Der købte vi en ejendom sammen, helt inde ved Aarhus Centrum. Super fed, placering derinde. Vi var bare så uheldige at så ramme finanskrisen. Vi havde valgt at renovere hele ejendommen, så det skulle vi ikke have gjort, fordi lige på så kom banken og sagde, at vi ville gerne have indfriet lån, som i lige nu. Det var så knap så god en oplevelse med banken. Det var knap så god. Det er jo heller ikke den bank, jeg har nu. Hvad skete der i den proces? Processen var, at vi havde taget et lån til selve ejendommen, og så renoverede vi hele ejendommen. Og det kan vi jo selv gøre. Vi var jo murer begge to, og vi hamrede derudad. Og ingenting inden finanskrisen kunne jo, altså det hele, det var jo kun en pil opad. Ja. Og så havde vi jo lånt, vi havde nok kautioneret 500.000 privat hver, for at kunne få det til at lykkes. Og så lige pludselig så ringede banken og sagde, de 500.000, de skal falde nu. Og vi havde 3 eller 4 dage til det. Det var nu er det ved at være en del år siden, men det var sådan meget, det var sådan meget voldsomt. Ja, det kan jeg så godt forstå. Ja. Så heldigvis så min kammerat, han havde lidt flere penge, eller hans far havde lidt flere penge, og så valgte han så at købe mig ud, så det kostede også 0 kroner. Ja, men alligevel ikke lige nej. Hvis det lige var nu, så det har været en meget, meget fin case. Ingen tvivl om det. Ja, jamen du har haft den i dag. Ja. Det mener. Ja. Men, så du omvendt, så du siger ejendom langsigtet, det mener du stadigvæk, der er en fornuftig investering? Ja, det synes jeg. Ja, det var det. Jeg har en ejendom mere, eller jeg har en ejendom, som jeg har købt sammen med en kammerat. Og det er en fin case. Det er stadigvæk langsigtet. Men den drifter, og det kører. Fedt. Godt svar. Vi har fået et andet spørgsmål, som vi kunne stille. Og det er, hvilken af de investeringer, du har lavet, fortryder du mest? Nu har du lige nævnt en, du har tabt, eller der gik i hul, ikke? Men det kunne være, rent faktisk have andre. Store som små. Jeg synes ikke, der er nogen sådan udover det, der med, nej. Er det ikke den anden måske? Ja, det kunne faktisk godt være, at den røg ind på den plads. Ja. Det der med at kunne se, at jeg har haft den i dag, det er også okay. Den køber jeg. Den køber jeg helt sikkert. Vi har fået et par spørgsmål mere. Sådan over årene, hvilken af de investeringer, du har foretaget, har så været den bedste? Altså lidt modsatrettet. Altså ejendommen dernede, den har egentlig været en fin investering, og jeg kan også godt se, at den bliver god med årene. Det er der ingen tvivl om. Vores ejendom selv derhjemme, altså vi købte en landejendom og byggede et nyt hus på den, og kvæg af, at man har lavet så meget selv, så er det også en god case. Ja. Der har vi lavet en staldbygning om til noget udlejningscase, og det fungerer rigtig, rigtig godt. Det er sådan noget bed and breakfast, ikke? Ja, eller hvad kan vi kalde det? Hotel på landet. Altså det er sådan lidt mere luksus end bed and breakfast, ja. Og jeg får bare lov til at udføre Gitte-hunddrift. Og hvor er det ligger hen? Det er der besøg værd? Ja, Gæstfri, det ligger i Gjern. Fedt. Ja. Så googler man det, og finder man det. Så, ja. Yes. Det sidste spørgsmål lige i den her omgang, og så har vi jo faktisk 3 sådan helt faste spørgsmål også, dem skal du også have, men der er en seer, eller lytter, eller hvad vi skal kalde dem, der har lyst til det. Jeg synes, den er lidt sjov, så vi har taget den med. Men hvis du nu vågnede op i morgen, og der selvfølgelig stod 1 million kroner på bankbogen, det kan sagtens være, der gør, men hvordan ud fra det marked, der er i dag, eller det du sådan lige kender til, hvordan vil du så investere den? Og altså, i hvilke aktiver? Eller?
Jamen altså, med min håndværksbaggrund, så ville jeg nok tænke, at det kunne være fint at skubbe det i en ejendom, som jeg selv kunne gå og gøre noget ved. Der ved jeg, at der kan i hvert fald højne værdien ved at gøre lidt selv. Ja, du kan ligesom give det et ekstra boost ved at selv og kan bruge dine kompetencer. Ja. Jeg har jo tænkt mange gange på aktier og andet. Jeg ved ikke noget om det, så jeg føler selv, det er total gambling, hvis jeg bare putter 200 kroner i en aktie. Så det vil jeg ikke turde gøre. Det kan godt være, det kommer til, men så skal jeg i hvert fald ringe til dig derinde. Så skal vi snakke om det. Men ja. Så det er fint. Det er et godt svar. Fast ejendom. Ja. Fast ejendom, hvor du så samtidig kan udvikle. Altså, der findes jo ejendomme, hvor man kan, også selvom man ikke har evnerne, så kan arbejde med at renovere, og så på den måde løbe noget lejereserve, eller få noget, få noget opgraderet på tingene, ikke? Ja. Gode svar. Men, hvad hedder det? Vi har jo i alle vores nu, det er den 7. episode, vi laver her med dig, Daniel, der har vi spurgt om 3 sådan helt generelle ting. Og det vil jeg så begynde med nu, sådan at du lige kan, dem ved jeg, du har forberedt dig lidt på. Så jeg håber, du er med på dem også. Ja. Fedt. Og det første spørgsmål, vi plejer at stille, det er, hvad er den største fejl, du har begået i forbindelse med opstart eller drift af din virksomhed? Den største fejl, det er nok, at man ikke tænker den fulde konsekvens af at af for eksempel skibelangspriser. At man simpelthen ikke, at man tænker, at relationen, den vejer højere end kontrakten. Det er den absolut største fejl, som jeg har lært på den hårde måde. Ja. Så lige et tillægsspørgsmål til den, det er, var der noget, du kunne have gjort anderledes? Reflekteret over? Ja, der er mange ting, jeg har gjort anderledes. Altså, den helt simple, det er jo at sende den forbi jer, eller ud til Martin Blum, advokaten. Advokat, ja. Send den ud til bare nogle andre, der får øjnene på den. Nu har jeg også Lars som kompagnon, og han vil jo selvfølgelig også gå ind over, og så lure på kontrakten. Ja. Sådan at vi i hvert fald er flere, der i hvert fald kigger det igennem, i stedet for bare at tage det for gode varer, det som man egentlig får sendt ud. Jeg synes, det er et godt råd at give videre. Ja. Det der med, at man ikke kan alting selv, ikke? Nej. Spørgsmål 2. Den går lidt i samme boldgade måske, men hvor ville du især have haft brug for hjælp i forbindelse med opstart eller drift af din virksomhed? Der kan du jo tage hele perioden. Er der nogle særlige områder, eller udover, jeg tænker, den her sekvens, du har redegjort for, men det kan også være, der var andre steder, hvor du tænkte? Selve opstarten, der har ikke været noget sådan, men det er også så mange år siden. Altså, jeg vil sige, hvis man skulle starte op lige nu, så er der bare så mange faktorer, som man skal tænke igennem, fordi at der er blevet så meget mere kontrol og... Ja, helt vildt. Der er for mange dyrfer, der skal... Ja. Det sagde jeg ikke. Nej, det sagde jeg. Nej, og så finde en god revisor og en god advokat, og så nogen, man kan stole på. Og en god bank. Banken, det er det absolut vigtigste, fordi det er dem, der skal redde en, når man virkelig står og mangler. Så det betyder noget at have en god relation, og eller få skabt en god relation? Ja, absolut. Det er jeg meget enig i. Ja. Det går begge veje med de banker. Ja, det nogle gange er de lidt bøvlede, men de er også fantastisk, når vi skal bruge dem til noget. Ja. Spørgsmål nummer 3, og det er det sidste i den her omgang, det er, hvis du nu skulle pege på én ting, som du ved i dag, som du egentlig godt ville have vidst til første gang, du stiftede eller virksomhed. Hvad skulle det? Hvad er det? Det ligger jo i tråd med det andet, at man de vigtige ting, at man får dem læst igennem. Ja. At man lige er lidt mere nøjsom med at få hele opgaven rendt igennem, i stedet for bare at springe i med begge ben, som jeg har gjort i mange år. Så lige at trække sig tilbage og få overblikke, inden man bare kaster sig ud kul til det. Det er også... Så snak med dem, som der faktisk ved noget om det, man... Noget rådgivning. Ja. God råd. Du har snakket lidt om, hvordan vi har mødt hinanden, så det vil jeg få skånet mere for i dag. Vi har jo i øvrigt haft forskellige ting af forskellige omgange, så det har været en fornøjelse hver gang, også i dag.
Men noget af det, jeg synes, der lige kunne være relevant her på falderebet, det er jo så at tænke, nu har du, synes jeg, på en meget ærlig og spændende måde fortalt om din rejse, både på godt og så deltid også på den seneste tid, hvor det har været svært. Men hvis du lige kigger frem, de næste 12, 18, 24 måneder, hvor er butikken så henne? Hvor er Daniel Lykke? Jamen altså, butikken den er godt fremad, har gode opgaver inde. Jakob Seested, en af mine gode kammerater, ham har jeg et godt samarbejde med, og jeg er selvfølgelig på lige vilkår som alle andre, men vi lukker en del opgaver sammen, og jeg hjælper ham den ene vej, og han spørger mig på opgaver. Så der har jeg en fin opgave med ham, som der starter op her til september, ind i Aarhus, ind på Studenterstrøget. Og den glæder jeg mig meget til. Det er en masse indvendig arbejde, flisearbejde, og så er der en masse skalmuring, spændende murværk der. Laborantskolen, som vi næsten er færdige med, har vi lavet ude i Viby. Ja. Og så den er vi lige ved at lægge sidste hånd på. Og så har vi gang i Holmsø-projekt ude i Herning, ude på Kickenborgvej. Også meget spændende. Og så sidder vi og arbejder på 3 andre store opgaver, så jeg er ikke i tvivl om, at vi får lukket 25 af her meget snart. Ja, det er jo fantastisk at høre med den. Så der er håb for, at I får lidt julefred i 2024. Ja. Det trænger jeg til. Ja, det er vel undskyld. Ja, tak. Fedt at høre. Ja. Og Daniel, tusind tak, fordi du vil deltage i vores lille podcast. Tak fordi du gjorde det super godt. Og husk til alle jer, der lytter med eller ser med, at man kan lytte til iFinans på det foretrækkende podcastmedie. Og hvis du skulle have spørgsmål eller nogle ting, du ønsker besvaret, så skriv eller ring til os og kontakt os som udgangspunkt på ef@pilia.dk. Men skulle der være noget, så ringer I også bare. Og tusind tak, fordi I lyttede med.